Hej alle sammen og velkommen til Schladming. Vi har lige holdt pistevisning og sidder nu og nyder en lækker frokost. Som I kan se bag mig, så er der simpelthen så fantastisk udsigt. Solen den skinner, og vi fik ovenikøbet også noget sne her til formiddag. Jeg glæder mig til at se jer alle sammen hernede. Hej hej!